Jeg er sulten som en våg. Hvad skal jeg gøre? Hey, jeg skal tænke lidt. Hvad skal jeg gøre? Hvad så? Hvad tænker du på? Jeg er sulten. Spis løs der. Chips, cakes. Du kan ryge cigaret. Hey, Ja. jeg starter med den først. Nej, lad være, det er usundt. Men du skal have en æble og banan og drink vand. Det er sundt. Rigtig god idé. Hold op! Det kan du altid spise æble, banan. Lyt til mig, spis dem. Det er Ja, nu. Ja. Nej, lad være. Du skal rejse dig op og tage en frisk luft og bevæge sig lidt. Det er sundt. Ja. Lad dig nu ned og slap af, spis, hygge sig. Hvad skal jeg gøre? Det er op til dig.